I dag har jeg fået stukket et par nøgler i hånden til en bil fra 2007, og som du nok kan gætte, så er den ikke helt normal. Det er en bil, som kun folk med gråt hår taler godt om og synes, den er fed, som vi har hørt, mens vi lavede nogle optagelser her på bilen. Det er Aston Martin Vantage V8, den 4,3 liters, og det er ikke fordi, den slår konkurrenterne på særlig mange punkter, men hvis der er én ting, den gør rigtig godt, så det er lyden. Det er altså en relativt blød hatbil det her, og komfortknappen den er altså heller ikke til at undgå. Den er meget stor her lige her på instrumentpanelet. Ydelsen fra den 4,3 liters motor, den er 380 hestekræfter, og det er jo i sig selv rimelig meget, tænker man. Men den har altså også en køreklar vægt på 1700 kilo, ja faktisk lidt over 1700 kilo. Og det betød jo så også, at for at Aston Martin kunne gøre den mere konkurrencedygtig den her, så kom man i 2008 med en motoropgradering. Hvilket altså var en 4,7 liters, hvor ydelsen så blev hævet til 420 hestekræfter, og man forbedrede brændstofforbruget med 15%, og det var der altså brug for, fordi den her bil, den 4,3 liters, den kører blot 5,8 km på literen. Og det betyder, at mens vi har lavet den her film, jamen så har vi vel brugt, 350-400 kroner på brændstof, så det er bestemt ikke nogen økonomisk sag det her. Køreegenskaberne de er heller ikke prængende, hvis jeg skal helt ærligt. Man har bagstræk, og man har nok kræfter, og den er sjov at køre, men det er virkelig et problem, at den vejer så mange kilo, som den gør. Men på den anden side, så er det jo så stadigvæk en Aston Martin, der kører rigtig, rigtig godt. Normalt så hedder Aston Martin biler uden tag på, Volante, men det her er jo en såkaldt Roadster, hvilket Aston Martin også gik ud og sagde, at det havde de kaldt den for, fordi at det her vejer så en rigtig, rigtig sporty Aston Martin. Og ja, den kører godt, men ikke helt så godt som konkurrenterne desværre. Og så er der selvfølgelig gearkassen, som i det her tilfælde er en 6-trins automatisk gearkasse, men ikke sådan helt almindelig en, som du kender den. Og den er altså bygget således, at den kan håndtere alle de her kræfter og den her meget tunge bil. Og derfor er det ikke nogen blødeskift, du får. Du har ikke lyst til at ligge og køre for meget ind i byen med den her bykørsel, i kø osv. Og så er der faktisk muligheden for, at du kan få en manuel gearkasse, og den vil jeg helt klart vælge. Fordi også normalt i biler, den her kaliber, den her klasse sportsvogn, der har du ikke normalt muligheden for at få manuel gear, og det synes jeg personligt gør det sjovere. Så der er ikke nogen tvivl om, at jeg havde taget den manuel gearkasse, specielt nu også, hvor jeg har prøvet, hvor dårlig den her 6-trins automat gearkasse er. Kabinen den er måske lidt småkedelig, men når man tænker på, at det er en bil fra 2007, så er det jo godkendt. Den er meget elegant med det her Aston Martin-ur, man har. Startknappen, der sidder heroppe, så har man sådan en navigation, som der er vendt lidt nedad, hvilket godt kan være lidt irriterende, fordi man har ikke et helt så godt overblik på den. Men til gengæld så får man ikke det her problem med lyset, der skærmer af for ordentligt at se på den, der blinder en. Altså. Selve kvaliteten på læderet, den er rigtig, rigtig lækker. Det er nogle dejlige sæder, der er her. Sorte lædersæder med røde kontrastsyninger. Det står rigtig, rigtig godt i den her sorte farvebil, den også har. Og som sagt, det er jo en Roadster-model, og det betyder udover, at den vejer 90 kg mere end coupé-modellen, at du kan rulle taget af, hvilket man kan gøre på, jeg mener, det er 18 sekunder ved op til 50 km i timen. Lyden er fuldstændig guddommelig, når du kommer over de her 4500 omdrejninger i minuttet. Og det er egentlig lidt ærgerligt, at det først kommer der, fordi det betyder, at du skal give bilen nogle tæv, og dermed køre sådan halvpsykotisk, før du kan nyde den her dejlige lyd, som bilen har. Den er så gudsmuk, den her Aston Martin Vantage. Det kan man ikke komme udenom. Men en ting, der ikke er så smuk ved den, det er den her nøgle. Og grunden til, at man har den her nøgle for en gammel Ford Mondeo, det er fordi, at dengang man lavede den her i 2007, der var Aston Martin altså under Ford-regi. I dag, hvis du er ude og have sådan en Aston Martin Vantage 4,3 liters Roadster, så står den i omkring 1,5 millioner kroner, hvis den har kørt omkring 15.000 km. Og om det er pengene værd, det må du selv bestemme, fordi den taler ikke til hjernen, men til hjertet.